Jens, vi står igen efter en kamp her, hvor at vi føler, at vi egentlig har været godt med, men ikke får point med. Hvad der går galt? Jamen først så får vi jo en rigtig, rigtig fin start. Lukrerer lidt på nogle omstillinger og får skabt et fint forspring. De kommer ind i kampen lige lidt i slutningen af første halvleg. Vi går til pause med en fin fornemmelse, og så... Ja, så er det bare sådan første division i nødskal. Altså, vi er ikke skarpe nok i de ting, vi foretager, så møder vi også et rigtig, rigtig fint hold med nogle gode individualister op foran. Og det bliver vi straffet lidt på i anden halvleg, selvom vi har muligheden til at kunne gøre det til en større føring, end hvad vi har. Nede i din ende, der virker det egentlig til, at I lukker ganske godt af, paradoksalt nok, selvom de scorer 3 mål. Er du tilfreds med, hvad der sker dernede, så, altså, hvis man tager de her mål, de scorer med i betragtning? Ja, de scorer for meget sådan generelt, og det er jo små ting, små detaljer, der gør forskellen, og det er jo bare den helt store forskel i forhold til at spille en række højere. Altså det går lidt hurtigere, man møder altså nogle spillere, der er det klogere, og det skal vi lære, og det skal vi gøre sådan altså rimelig hurtigt, så vi kommer over det. Blandt jeres spillere, hvordan er følelsen så, hvis man ser på jeres indsats og måske prøver at isolere resultatet lidt? Jamen, jeg tænker egentlig, at folk gør, hvad de kan, og der er rigtig mange fine præstationer, men i syvende og sidst, så mangler vi lige den sidste skarphed også, både foran og nedbag, for lige at få klemt helt sammen nedbag, og så få scoret på en enkelt chance i anden halvleg, og det tænker jeg, det kunne være nok til at lukke ballet fuldstændig. Men er der måske lidt marginaler, som lige nu går imod os? Ja, det ved jeg ikke. Altså, det plejer at udligne sig over en hel sæson, så altså, det tror jeg sgu ikke. Vi skal bare bevare overblikket, og selvfølgelig kan man tabe 2 kampe i streg. Vi har fået en fin start, og det er det, vi skal hæfte os ved. Og de point, de står godt på kontoen, og dem skal vi bare bevare, og så skal vi holde hovedet højt, og humøret højt også, så vi giver en gas derfra. Så du er stadigvæk fortrøstningsfuld? Ja, der er sgu ikke noget der. Det er en lang sæson. Selvfølgelig er det skide ærgerligt, når man står lige efter, men der er ikke noget. Altså, vi skal bare op på hesten igen. Sådan er det. Anders, endnu en gang kommer vi godt ud af starthullerne og bringer os foran endda 2-0 her. Spiller egentlig også ganske fint. Spiller vi til point i dag? Ja, det synes jeg, men det er der ikke rigtig noget, der hedder. Men det synes jeg, vi gør. Jeg synes, vi igen viser, at vi vores berettigelse, og vi tvinger jo et etableret første divisionshold, som har været der mange år, som også har store ambitioner i år, helt ude i tårne. Men de giver bare ikke nogen point, og det ærger vi os selvfølgelig over. Gik vi lidt ned i kadence i anden halvleg, eller hvad der sker, siden at de kommer tilbage? Jamen, jeg synes jo egentlig, vi har fint styr på det, men der er nogle ting, hvor vi ikke får afvist ordentligt. Noget omkring vores clearing, og at vi ikke får sparket ordentligt væk, og vi ikke får spillet os ordentligt ud af det, og sådan spiller dem lidt ind i det selv en gang imellem os. Og der er selvfølgelig nogle ting, og det må vi bare sige, at det er også et godt fodboldhold. Men jeg ærger mig stadigvæk over, at altså, jeg ved ikke, nu skal man passe på med det, men nu er det anden kamp i streg, hvor vi føler, at kendelserne er en lille bitte smule imod os. Altså det kæmpe frispark, der bliver lavet på Simon ved udligningen i Fredericia. Og så får sommeren albu i hovedet, og dommeren er en eller anden årsag vælger ikke at fløjte af. Jeg synes, det er lidt imod os, og selvom vi har de ting imod os, så klør vi alligevel på, at det skal drengene have ros for. Ja, fordi at der var måske nogle marginaler i dag, men hvis vi bare kigger på os selv, så er der vel en indstilling, som ikke er til at sætte en finger på? Nej, slet ikke. Jeg vil sige, vi kan godt forlange noget mere kvalitet i nogle af de ting, vi foretager, så det skal vi selvfølgelig også, hvis vi skal blive bedre. Men indstillingsmæssigt og fightermæssigt og sådan nogle ting, der synes jeg, det er selvfølgelig godkendt, men vi er også over at tage fodboldkampe, det er der slet ikke nogen tvivl om. Der bliver prikket 2 mål ind i dag fra vores side af, og har også nogle ganske fine muligheder. Så er man egentlig ikke, hvis man ser isoleret set på præstationen, ganske tilfreds med, hvad der sker? Jo, det er man, men vi vil også gerne have point. Det er det, vi spiller for, og det fik vi ikke i dag, desværre. Desværre synes jeg, det var... Hvis vi har holdt dem lidt længere i første halvleg end der, hvor de får reduceringen, så tror jeg også, de bliver mere og mere frustreret. Men der synes jeg virkelig, vi havde tingene imod os.